efterfølgende efterkaren. Og så påminde hinanden derpå, og jeg skal risikere, at pukkelstoppen bliver lukket, og så er der ikke nogen pukkestop herinde længere, og parken bliver lukket for offentligt. Og så husk lige, ikke løbe, ikke råbe. Og cigaretskåret, som der er en, der sidder hernede og siger, det vil også være en god idé lige at sætte os sammen op, for så vores kære ven Hassan, han skal gå og samle op efter jer alle sammen bagefter. Kunne vi ikke prøve at hjælpe hinanden til de her ting, bare så vi får det lidt nemmere, så vi ikke lukker det hele ned herinde? Jo. Giver der noget, så gå til Hassan og spørg ham ad. Lad være med at kralde på statuerne også. Bare lige til os. Tak fordi I gad lytte.